Velkommen til Effektiv Jul med New Public Management is the New Black. Jeg er CEO, og mit navn er Beatrice Sjødal. Og jeg er co-CEO, og mit navn er Yvonne von Slattenhammer. De sidste par dage, hvis I har fulgt med i vores Effektiv Jul julekalender, så har I hørt os snakke om henholdsvis pakkekalender og kalender. Men i dag har vi jo den 9. december, så nu er det pakkespil. Ja. De to andre dage har vi jo faktisk prøvet at finde nogle alternativer. Det må man sige. Men i forhold til pakkespil, der er vi ligesom kommet til den konklusion, at det er der bestemt ingen grund til. Nej, man kan ligesom sige, at terningerne er jo kastet, ikke sant? Og lille Anton, han sidder der og bliver så vred og fornærmet hver gang, at han ikke så en sekser. Ja. Og det er jo nogle små fjollede gaver, hvor der er kommet noget latterligt papir omkring. Mm. Altså, det er jo gaver, der ikke engang koster 20 kroner nogle gange. Det er for dumt. Også selvom de er produceret de meget effektive kineser. Ja, det må man så lad være, altså. Ja, ja. Skal man det mindre, man kan spille sådan lidt. Man kan godt spille lidt med sin praktikant, hvis man har sådan en. Men så er det ikke et pakkespil, vi er ude i valg. Altså, så er det jo en lidt anden form for spil. Ikke? Ja. Jo. Det er noget helt andet, som vi nok skal komme ind på. Så kan vi godt lide at slå sex. Ja. Men pakkespil i hvert fald, der er der ikke noget med nogen som helst form for sexer. Så drop det. Traditionen er for at blive droppet. Ja, fuldstændig rigtigt. Ja, tak.